Jeg synes, det bedste ved spillet, det var, at man kunne trække på sine egne erfaringer. Man kunne ligesom genkende nogle af de situationer, man har oplevet ude i praktikken, kunne jeg genkende i de borgere, der blev spurgt til. Men jeg tænker en af de her to, også fordi at han har brug for noget mere protein og sådan noget til at komme igennem den der sygdom. Det var nemt og hurtigt at komme i gang. Vi kom hurtigt ind i reglerne og fik faktisk også mange gode faglige samtaler i gang omkring de emner, der var. Tjek handlingerne. Oplæseren tjekker nu, og det var en god instruktion, der var i reglerne. Og så synes jeg, det var rigtig godt også, at man kunne snakke med de andre om, hvad de tænkte, og få en fælles forståelse. Kan komme til kræfter igen. Præcis, så man ikke får den der onde spiral. Ja. Jeg synes, det bedste var refleksionerne, og det, at vi fik snakket omkring alt det ude fra praksis også. At vi ligesom fik vendt, jeg har haft den her borger med de her problemer, og nogle andre har haft en anden borger med nogle andre problemer, og egentlig fik også fundet frem til, at vi har faktisk prøvet mange af de her ting. Så der er også noget med hans tænder. Han har protese. Ja. Der kan jo altid være nogle problemer med sådan en. I stedet for, at man kan sidde i hele dagen og kan høre på, at læreren står op ved tavlen, og man bliver døs i hovedet og falder i søvn. Men det, at man selv er involveret i det, det gør det en sjov måde at lære på. På hoften. Man kommer til at tænke mere bredt, når man sidder med de her kort. Mere kreative tanker. Nogle gange er vi jo meget målrettet i, at patienten skal behandles for sin sygdom, og så er vi måske ikke helt så gode til at få ernæringen med indover. Og han har ingen interesse for måltiderne. Han giver udtryk for, at han ikke bryder sig om sygehusmaden. Man får tænkt over nogle løsningsforslag, og jeg synes, i det daglige kan man have rigtig, rigtig travlt, og der er det godt at få ligesom talt om de her ting, fordi så bliver det frisket op. Og så står man derude, og så har man måske, men der var lige den her løsning fra spillet af. Meget læring i det her spil, og igen en god måde at lære det på. Vi sidder her og hygger os 4 personer om at spille brætspil, samtidig med at vi lærer noget fagligt. Ikke? Det er jo genialt. Det er spot on. Det er lige præcis de patienter, som vi møder derude.